Jeg spillede kamp mod Nordsjælland. Ja, det var min første kamp efter skaden, og det var rart at komme tilbage i kampsituationer igen, og lige få de sidste 25 minutter, eller hvad det blev til. Vi vandt 2-1 på to rigtig flotte mål. Udligning af Johan Absalonsen til 1-1, og en matchvinder-rolle til Josef, så han sparkede en flot ind. Så det er altid dejligt at gøre comeback med en sejr. Jamen, det gik rigtig fint. Altså, jeg fik løbet nogle meter og i et højere tempo, end jeg har været vant til træning. Og det er alt sammen positivt, og så er det som sagt dejligt at komme ind i nogle kampsituationer, hvor man kommer ind i nogle nærkampe, og man finder ud af, at knæet er til at stole på. Var fint med i spillet, og så er det klart, at lige de små detaljer, de ser stadigvæk lidt sjove ud og lidt komisk ud, men de kommer som sagt i og med, at jeg får flere af de her kampe og flere træningspas med høj intensitet. Det kan godt være, at der er ubevidst stadigvæk er lidt, man lige skal overvinde, men det var ikke sådan, at jeg rang rundt derinde og spekulerede i knæet. Det tror jeg måske ligger lidt ubevidst, lige indtil man lige får de første par taklinger, og indtil man er hele tilbage i omdrejning, og hvad angår det at være i kampform. Fordi jeg har spillet 20 minutter i dag, det betyder ikke, at jeg er 100% klar nu. Det betyder bare, at jeg er klar til at bygge endnu mere på, og det er blandt andet at spille reserveholdskampe. Så må vi se, hvornår førsteholdet det bliver aktuelt, men det er ikke noget, jeg har i tanken lige nu, enten at jeg selvfølgelig stræber og arbejder benhårdt efter at komme tilbage. Ja, det er en stor dag for mig. Der ligger rigtig mange arbejdstimer i styrterummet og selvfølgelig også i motionsrummet i form af styrketræning på knæet, men også i form af pulstræning, således at jeg kunne holde formen ved lige. Så det er en rigtig stor dag for mig i dag at være tilbage på kampbanen.